En til pusher ramte. Han spiller hver dag, by the way. Ja, den switch. Er I klar? Det gør jeg. Jeg tænker, at alle dine venner burde vide, om Virgo er. Ja. Er det ikke det, hans target audience Ja, er? præcis. Ikke top, Især skal jeg se Asian. til ham. Hvis de laver knife shred, så reporter jeg killer switch. Jeg spiller med CS. Hvor fucking fedt at sige til vennerne. Enig. Push! Nok igen. Eller her. Ej. Det er løgn. Så er det slut. Hvad skete der? Jeg blev knifet af Sans! Jeg tænkte sådan, hvordan dør jeg, når jeg lige har knifet ham? Kom igen, bro. Lidt. Rush af. Jeg smukker CT. Var lidt default ved den. Okay. Den bliver grim. Altså, Men lad os vi prøve. vinde her mod USP. Rush Gør af det, mod gør den det. mere. Og man ved bare, at der står... Hvis der står dual Berettas boost, så kører jeg hjem til grill og smadrer ham. Den er. Der er en, der svinger her. Donut. Tæt. Jeg er 3. Helt tæt. Nice. Bare plant. Jeg planter noget. CT. Ude. Backside. Tempel. Big box. Jeg er ikke skud. Ikke godt. CT også. Og CT. Ja, det giver mig 68, jeg kan ikke ramme. Så ved man, hvad for et stack der er vi imod. Køber vi? Ja, sgu da. Jeg rusher det. Gør det. Yes. Har vi Ja, delay ved på? Ja, vi har 20 minutter. Du har vundet, Wazzy. Jeg caller den jo inden, at de står med dual Berettas der. Altså, han er fra Kroatien jo. Han har ikke haft et arbejde endnu. Og no joke, det er de skulle til at booste. De stod 2 midt ud af det hele. Op, 3 midt, pusher midt, 3 midt. Jeg kommer med Vigo. Det er oppe i heaven. Tæt lang. Nice, bare plant. En. Led. Ikke en skid. Jeg kan ikke. Kom ind i cave, Wazzy. Prøv at komme ind i cave. CT og så... 2 cave. 2 cave, ja. Oish. Oish. Væk dog, mand. Der er ingen delay, jo, der er 20 minutter. Ja, vi vandt den første. Ja, tak, Baldio. Men vi skal vel ikke købe her? Det kan I bare gøre. Ja. Jeg har en deal. Ja, skal jeg booster, Sens? Ja, jeg gør det. Jeg bliver nok slækket med min bror. Bare lige så for, at de kommer op højt, please. Ja, det er sgu prøver, svært. jeg prøver. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Jeg ved. Han piker bare rampe. En død høj. En til pusher ramte. Ja. Han spiller hver dag, by the way. Han får 2.000 i løn for at spille hver dag. Vil du booste mig midt, Wazzy, eller hvad? Gør det. Ja, smoke høj, der er foran cave. Agtigt. Foran. Nej, så... Høj, Nej, er det nej, ikke nej, set? nej, det Nej, skal du ikke. så skal de Okay, ikke okay, okay. Jeg lægger bomben Ja, foran bag. jeg er klar til at løbe ud. Der var kun Ja. en ude før. Op høj. Pusher en eller hvad? Ja, bare kom med ud. Jeg løber bare her. Han er inde i donut. Der er en cave. Fed nummer. Søg. Pas på høj, pas på bag jer nu, pas på bag jer nu. gutter. Jeg tror, der var en, Jeg pusher ud igen. Mhm. Jeg har krydset mod... Okay, til- bomben ligger Høj, låst cave. på B. Bomben ligger låst på B. Vil du spille En over? mod CT på A. 2B. Jeg En kommer tæt med her dig. og Kommer med CT. rød. Der er en Få nuben. bombe. En nuben. Jeg prøver. Jeg henter bomben. Hvor skal jeg hen? Bare gå, lad os bare gå B. Eller A, tror jeg. Lad os bare gå B. Lad os bare gå igennem. Jamen, han Det kan vi ikke. Kom, vi skal igennem nu. I skal løbe. Han er low. I er sgu lort. Han er dobbelt der. Jeg er legit på vej væk. Timer mig. Default. Bag stack. Jeg prøver at pikke ham for langt. Jeg hedder fucking Magic! Ja, Magic. Undskyld. Hvis du glemmer det igen, din idiot, så krøller dig sammen, mand! Hold kæft, altså, mand. Jamen, jeg skal ikke spørge, hvor vi skal hen. Jeg skal bare sige. Vi skal ned til. Jeg skal bare kalde, vi går af. Det er min fejl. Jeg skal bare sige, vi går af her. Og så løb. Jeg løber lige bag. Kom igen, bro. Ja, bare pas på. Jeg er idiot for at spørge. Ja, Op. Ja, der er 2. Dinglet, tror jeg. Low. Nej, ikke ramt. Okay. Så der er ikke blevet dinglet, tror jeg. Dinglet for 42. Det lyder ikke nice, Elias. Jeg holder Det er bare bedre. højere. Det er ham op.
En til midt. Der er En, godt. tæt boost? kort. Han er tæt kort med Ja, så Den er lige part. Pas på høj. frem side. Ja, sejt. Fuck, Der hvor er jeg sgu ved, bare mand. bedre. Nej, jeg prøver lige at løbe ind i cave og slukke deres sådan, molo. Hvor er du syg, sans? Meget. Pas på høj her. Det er bare det fremad. Kom op højere. Højdet. Cave, En til cave, midt. En til midt. Jeg er ude. cave og B-side. Og midt. Skal vi prøve det? En mere midt. Lad os til tage midt, cave. Cave og B-side. Efter smoken, så piker vi. Ja. Jamen også, de står også og kigger med. Ja, men bro, der er ikke noget at gøre, jo. Den bomben ligger i spawn. Frem. Jeg har nok en mere, skal jeg regne med. Jeg må godt se det. BT og donut. Den fløde. Stakkels flødepanden. Flødepanden er knækket. Jeg er faktisk overhovedet ikke knækket. Jeg er bare sådan, okay, de er nørder. Altså. Ja, altså midt. Altså det er sådan, det eneste hver gang kaster flashes 3 for hinanden, du ved, det er ikke én flash. Det er sådan, der kommer en flash, så går der et sekund, så kommer der en flash den anden side, og så kommer der en flash der, hvor du kiggede første gang, altså de er helt syge jo. Sådan er det sgu flødepad. Det er fuld 5-4k jeg- elo, jo. Det er jo liv eller død for ham der. Jeg Matthäus. flasher højere også. Ja, det kan jeg To. også mærke. Giv mig to. Der skal nok også en, der holder donut. Du brygger igennem. Op En høj. op høj. Fuck, jeg er dårlig. Boost. En 2 cave, og en der står baglinje med orb. Okay, altså. Ja, lad os bare komme videre. Enig. Lock lige inden, bro. Der er sgu ikke noget at gøre, bror. Mod det her med det her stack. Op høj, op høj. Jeg er ved. Der er en lang Lad os peek og høj. en Død Ja, kan helvede. ude rampe. Står der stadig lang med råb, mand. En ude midt. En lang med råb. En anden. Jeg prøver at gå igennem Jeg her. prøver Vent at gå lidt, vent lidt, vent lidt, vent lidt. For ham. De er fuldt nu. Ja, okay, han sidder og holder der. Han er i rød nu, AV. Ja. Quick Pro for carrier, Nick Bro. Har du set, hvad vi spiller mod? Når du carrier, bro. Har du set, hvad de gør ved os? Kom igennem det hele med det spil, mand. Jamen, jeg har fatfingret. Det er sgu vildt, de står og gemmer sig. Hvor er de tørre, ja? Prøv lige at se dem, fæsser. Altså, vi spiller altså mod Padden, Dolan Dickpic og Sens på 14 år, og Wazzy, der inhalerer joints dagligt. Selvfølgelig tager det seriøst. Og så sidder de og kaster selvfølgelig flashes højre og venstre i 10-0. Kom nu videre, mand. Altså. Jeg forstår, I græder over det. Vi græder ikke. Vi synes, det er sjovt. Okay, Mener du græder, bro? De er ultra nørder. Nå, jeg sætter mig knøffe. fucking magic! Jeg går ikke så. Ja, jeg sætter mig knøffe. Jeg sætter mig Sinski. Ja. Jeg sidder og rykker. Ja, jeg laver lige grillerplay. Wow. Ja, det er sgu for vildt. Hvor er dine armor? Jeg har ikke købt nogen, tror jeg. Bare købt AK, eller? Bro, ikke til med dig nørde, så længe du ikke vil mod nørder. Bro, De kommer se ikke engang den til at stream, push, din gør de det? bums, altså. Bare fuck ud af streamen. Der er ikke nogen, der har bedt dig om at se den, din hund. Mener du, bro? En cave. To. Kommer nok høj. Det kan jeg ikke, fæsser. Nå, er det Rush B rampe? Er det kun rundt? Jamen, de bomber den hver runde, bro. Se, stop. Dive. Jeg ved, dive. En ind i To cave. cave, to cave, to cave. En til. En til.
Går Molosens. Ude lang, AV lang. Han står og sendes. AV lang. Kampen var slut, inden vi startede jo. Ja, selvfølgelig var den det, bro. Ja, vi taber med vilje, ikke? No shot i det. Det var en shotgun, du døde til. Yep. Det var en AV, jeg døde til. De streamsniper det derfor. Det var en AV, der var lang. Skal vi prøve til chancen at stack et side? Kick. Jeg løber ned og rammer. Fik insta. Kick lige fløde. Bro. Jeg blev skudt af en shotgun, så sagde, at det var en AV. Der var 6 mennesker, der insta skrev, nej, er du helt væk. Fuld rage bait, man. Når man får lidt tilbage, kan man ikke klare det. Lad os bare rush. Det var donut nu. Donut. Kom nu, lad De os lige tage tryharder den. sgu i 12-0 pistolrunde. Det er crazy. En til spawners. Ingen anden donut, by the way. Højre. Bagfra! Simple. De foran 12-0 Rusty side, man. Det er også pæt, det Han der. står seriøst bare bag det der. Nej, hvor er det vildt. Fuck, de var locked in. Jeg håber, de går hele vejen. Ja, bro, de skal vinde. Hvis det er sådan et hold her, du tilmelder en turnering, bro, så vil man gerne vinde. Og det er også fair nok. De vil gerne til turneringen til Gaming Week. Det er fair nok, jo. Jeg har gjort det samme med et godt LoL-hold, og bare flækket alle. Er du klar på Faceit, Magnet?